Y el viejo se pega de un lado y se anda como un culo. ¿Oye? ¿Oye? Jeg synes, det lyder lidt på en hånd. Oli? Som for eksempel, hvor mange øl har du fået? Åh, det snakker vi om. Åh, det. Heller vil ikke. Ja. Han er meget godt med det. Hvad er det? Er der EM i fodbold? Hvad? Følger du med? Hvad er det? Hvad? Hvad er det? Er du skal være målmand? Ej, hvor bliver den af? Hvad laver du, Mathias? Albert? Kuk. Man siger, du kan kravle. Jeg tror altså også, at der er ikke andet for at bare gøre. Gå derhen og tag bolden. Hej Alba. Hvad har du gjort igen? Har du lavet en kage? Ja, det tror jeg nok. Klappe, klappe kage. Hvad? Ej, ja. Uha. Jamen altså, han tænkte, hvis du så, hvad han fik at spise den med. Hvad fik han? Is. Han får is? Og tager bare skoene af ham. Hvordan kan han spise is? Det tror jeg ikke, han kunne lide. Han fik lidt af mere sådan. Er det godt at få is, hva'? Mm. Og han fik kirsebær. Mm. Og kirsebær? Hold da op. Det er jo altså noget, der er godt i maven, tror jeg, hva'? Det giver som regel tynd mave. Det er sådan noget, man kan få rigtig dårlig mave af, hvis man spiser mange. Om lidt, du. Det vil vi se om et øjeblik. Ja. Nå, skal du bare have selskab? Ja, det vil du nok kigge på. Hov, Nette. Hvad er det? Der er næsten ikke noget batteri tilbage. Hvad skal du så nu? Er du træt? Er du træt, Albert? Hvad? Har du nogensinde FCK rykket ned? Nej, aldrig. Hvad har du der?